Gustav Wieds roman Livsens Ondskab, som er skrevet i 1899, handler om en mand, der hedder Emanuel Thomsen, Tummelumsen, som brændende ønsker sig at købe sin bondegård tilbage. Den bondegård, han måtte flytte fra, da hans far dør. Og han har nu gået i 15 år og spinket og sparet for at købe den gård tilbage. Når jeg vælger at sætte den roman op i dag og ligesom gribe fat i Livsens Ondskab, er det af flere grunde. Man kan sige, for det første er der nogle karakterer i romanen, som vi er vokset op med. Der er Tummelumsen, vores hovedkarakter, Knasted, Mor Karen, Menneske Mortensen, og der er en masse sådan forskellige vendinger fra stykket, som vi kender, eller fra romanen, som vi kender. Så det er sjovt at gribe fat i nogle karakterer, vi ligesom er vokset op med. Men anden grund er selvfølgelig, at den satire, som Gustav Wied brugte til at ligesom skildre et lille samfunds lukkethed og selvtilstrækkelighed og selvgodhed, synes jeg er fuldkommen, altså meget aktuelt at skildre i dag, og bruge den til på en eller anden måde at give et billede af noget, vi godt kan tænke over. Når jeg så dramatiserer sådan et værk, som er skrevet i en helt anden tid og ud fra en anden kontekst, det er, man forbinder det meget med, at det tales sydsjællandsk, og så der er sådan en bestemt aura omkring Gustav Wieds værk. Når jeg så dramatiserer det i dag, er det jo forsøg at finde en ny tid til det her værk. Så det vil sige, at jeg ligesom flyttede det i, altså plottet er sådan set det samme. Jeg har lavet nogle nye scener, for at det skal fungere som teater. Men karaktererne er de samme. Men jeg har først og fremmest flyttet det i sproget, altså måden, de siger tingene til hinanden på. Så det er, man vil genkende Gustav Wied, det er på ingen måde fjernt fra hans oprindelige værk. Men det er ligesom løftet ind i sin egen tid. Det onde i Livsens Ondskab er vores karakter Knasted, som er tolkkontrollør i byen. Han bliver kaldt Livsens Ondskab, og det bliver han kaldt af nogle damer, som har det utrolig svært med, at han er så kynisk. Han siger bare sin mening, og han pleaser ikke nogen. Men på et lidt større plan kan man sige, at det onde i Livsens Ondskab er faktisk, at alle karaktererne er ret rædselsfulde. Altså, man kan næsten ikke holde ud. De er så utrolig selvgode. De har så travlt med sig selv, at de snubler over hinanden, og de er så optaget af, hvad man gør og hvad man ikke gør, at der er ingen, der kan finde ud af at være noget for andre. Og det er selvfølgelig enormt sørgeligt og ondt, og så er det også virkelig, virkelig sjovt. Jeg håber, at vores publikum, når de har set Livsens Ondskab, har oplevet 9 skuespillere spille røven ud af bukserne, spille, de laver 28 forskellige karakterer, og at vores publikum virkelig oplever at have haft en rigtig, rigtig sjov aften i teateret. Med en historie, der så forhåbentlig fortsætter, efter man er gået ud af teateret her, sådan som man går hjem og giver sine egne fællesskaber et eftersyn, og får tænkt sig om det, man ligesom går og pakker sig selv i af fællesskaber, om det i virkeligheden er godt bare for mig selv, eller om det er godt for flest mulige.